Katrine, vil du arve mine de gamle hvide? Har vi? Nå, så bliver det smidt ud. Jeg kan ikke passe det alligevel. Onkel, faren. Hallo? Så vil du lade være på dem. Nej, han filmer. Og så må vi ødelægge højtalerne. Så bliver han sur. Prøv nu lige at tage dig sammen derovre. Skal du prøve dit ost med nogen? Nej, bokseren. Nå. Men der er ligesom sådan en klaphat derovre, der filmer. Gå nu der væk for helvede, altså. Katrine, det er nok det der. Så siger han, skal lade være. Det er med fanden. Så siger han, skal lade være. Hvad er det her for noget? Er det en Det er halsterglæde. Nå, nu vil jeg have den sidste op. Ja. Jeg kan jo købe. Det er til mere. Er det ikke? Er det godt ikke i dag, at jeg får nogen til håndskov? Ja. Den har. Hold nu, Erland, sig nu til onkler. Nej. Nej, hvad er det, du får der? Jeg har fået en på 2 omer gange 5. Ja. Jeg glæder mig så meget til at prøve den på vinduerne og